Dokumentationsopgave i IT. Jeg har i den første opgave taget udgangspunkt i Menus app, hvor jeg herunder har lavet en teknologianalyse, en formålsanalyse, et brugsstudie og til sidst en konsekvensvurdering. Til at starte med har jeg lavet den her teknologianalyse, der tager udgangspunkt i det her mindmap, jeg har lavet, hvor der er brugergrænseflade, input, output, funktionalitet og til sidst udseende. Og starter vi med at kigge på brugergrænsefladen, så benytter appen sig som sådan ikke af nogen bestemte lyde. Appen er ligesom indbygget med en masse knapper, der gør det nemt og overskueligt for kunden at finde frem til de forskellige ting. Og farverne i appen er meget sådan lette og lyse, så man kan se, hvor de forskellige ting er. Så har vi input, som ligesom er artefaktet, der ligesom modtager informationer igennem appen i form af det, som kunderne ligesom trykker ind på. Så hvis kunderne trykker meget ind på f.eks. opskriftknappen, så er artefaktet udviklet sådan, at så kan Menu ligesom se, at det er det, kunderne trykker mest ind på. Appen kan altså modtage mange forskellige informationer fra kunden, så de ligesom kan se, hvad det er, de trykker ind på eller søger på inde i appen. Så har vi output, og her kan man ligesom sige, at Menu ligesom kan forbedre deres app ved, at de ligesom kan gøre sådan, at kunderne, der ligesom benytter appen, kan se, hvad det er, de ligesom har klikket ind på. Og det vil altså give kunden sådan en bedre mulighed for ligesom at kunne finde eventuelle gamle ting, de har klikket ind på førhen. Så har vi funktionalitet, og artefaktet har ligesom forskellige funktioner, der gør den funktionel for kunden. Appen indeholder blandt andet den her knap, som hedder opskriftknappen, og så er der også en tilbudsknap, hvilket gør det nemt og sådan overskueligt for kunden at kunne finde de ting, der er i de forskellige butikker, der kunne være på tilbud. Og appen har så også en funktion, der viser, hvorfor en butik, der ligger tættest på, og så samt også deres åbningstider. Og det gør altså det nemt for kunden at finde den menu, der ligesom ligger tættest på forbrugeren, og samt dens åbningstider også. Og derudover har appen også en funktion, der hedder spørgsmål og svar, som ligesom gør, at kunden kan stille eventuelle spørgsmål, og så kan man så få svar på det fra en medarbejder eller en, som arbejder i Menu. Så har vi udseende, og det er tydeligt at se, at appen ligesom er udviklet af Menu og til Menus kunder. Det ses tydeligt, at appen har ligesom deres sådan kendemærke, som er det her røde logo med den hvide skrift, som også er sådan forsiden på appen. Så har jeg også udarbejdet en formålsanalyse, og her er blandt andet svaret på, hvorfor det her artefakt ligesom er skabt. Og man kan sige, sådan tanken bag Menus app, det er ligesom at gøre dagligdagen for Menus kunder samt medarbejdere lidt lettere. Og der er for eksempel forskellige problemstillinger, som ligesom bliver løst. Og det er blandt andet, at man kan lave en indkøbsliste i appen, man kan se tilbudsaviser, man kan få madinspiration, der er nogle medlemspriser, man kan have sine kvitteringer samlet inde i appen, og så er der også mulighed for scan og betal. Og hvem har skabt artefaktet? Jamen det er Menu, der ligesom har skabt det her artefakt. Og målgruppen i den her app, det er ligesom tiltænkt kunder i Menu i alle aldre, herunder for eksempel børnefamilier, der ligesom kan finde den her madinspiration og bruge de her tilbudsaviser og benytte sig af indkøbslisten i appen. Det gør det ligesom nemt og mere sådan overskueligt at handle og finde på menuen til for eksempel aftensmaden. Meningen med den her app for målgruppen, det er ligesom, at brugeren får et overblik over diverse tilbud, og så kan det også lave en indkøbsliste i appen med de nyeste tilbud. Og derudover kan de også finde opskrifter og handle ind til opskrifter, eller se om produkter, de produkter, de skal bruge, eventuelt skulle være på tilbud. Og i og med, at de ligesom kan se, hvilke produkter, der skulle være på tilbud, så gør det altså også dagligdagen meget nemmere for eventuelle børnefamilier, der ofte føler os det her med, at indkøb er noget, der kræver rigtig, rigtig meget tid. Og hvem kan så ellers bruge den her app? Jamen, andre, der kunne bruge appen, det kunne for eksempel være virksomheder, der også skulle handle ind hos Menu. Derudover har jeg så udarbejdet et brugsstudie, og der har jeg besvaret, hvor og hvordan det her artefakt det anvendes, og det bliver blandt andet anvendt, når en kunde skal finde eller bruge en opskrift til madlavning for eksempel, så er der mulighed for at stille eventuelle spørgsmål omkring varer eller tilbud i det her artefakt. Kræver det nogle bestemte kompetencer at bruge appen? Det synes jeg egentlig ikke. Appen er meget simpel at betjene, og der er ligesom et mindre antal faner, og det er nemt at skabe sig et overblik over appen. Og derfor kræver det som sådan ikke nogle store tekniske kompetencer. Når man downloader appen, kræver det dog en lille bitte smule IT-viden, da appen ligesom skal sættes op og hentes. Det er dog muligt sådan at benytte appen uden at være medlem, og derfor ikke
muligt, altså derfor behøver man ikke at sådan udfylde sådan kontaktoplysninger som navn og adresse osv. Men ønsker man derimod sådan at benytte appen med dens tilbud osv., så skal man ligesom sådan blive medlem og udfylde de her egne oplysninger. Men det er dog ikke noget, der sådan er svært, og derfor mener jeg, at appen den er meget nem for alle at bruge, når man i forvejen, eller når man lærer de her forskellige veje i appen at kende. Har det så ændret på, hvordan arbejdet udføres, og hvem der ligesom gør det? Jamen, appen medfører, at det sådan er nemmere for alle i familien at handle og finde på opskrifter. Er der så nogle fordele eller ulemper i forhold til den her opgaveløsning? Jamen, fordelen ved at bruge appen, der er gratis, det er, at den er nem at skabe, eller det er nemt at skabe sig et overblik over det, som kunde i menu, og sådan benytte sig af de tilbud, de eventuelt skulle have. Fordelen er også, at det hele er samlet et sted, og det er digitalt, så man ikke skal have alle mulige ting samlet forskellige steder. Ulempen ved appen kan dog gøre, at ældre mennesker kan have svært ved at bruge den, da der er mange forskellige knapper, man skal trykke på, og det kan for nogen være en lille smule avanceret. Så har jeg lavet en konsekvensvurdering om det her arbejde, om artefaktet ligesom gør arbejdet mere effektivt. Og her har jeg så valgt at tage udgangspunkt i scan selv-funktionen, fordi at den er nemlig med til at gøre arbejdet meget mere effektivt i forhold til køb af almindelige kasser i butikken, fordi her kan kunden selv scanne sine varer og betale for dem på samme tid. Skaber det så en bedre kunderelation, altså ved at kunderne får lov til at stå lidt mere på egne ben og scanne og betale for deres varer selv, så er der dog ikke den her kundekontakt, som man får, hvis man betaler ved kassen. Og hvilken betydning har artefaktet så for medarbejderen? Jamen altså medarbejderne skal ligesom kende til appen og og skal komme med eventuelle svar på eventuelle spørgsmål, som kunderne skulle have. Dog gør scan selv-funktionen jo, at flere kan klare deres indkøb selv, uden at de skal have hjælp fra en medarbejder. Og hvilken betydning har artefaktet så for kunden? Altså appen gør det nemt for kunden at handle sine varer samt lave en indkøbsliste, og det giver ligesom et bedre overblik, og det gør det mindre besværligt i hverdagen. Og har artefaktet så nogen indvirkning på arbejdsmiljøet eller den etik, som er i virksomheden? Altså ved brug af Menus app kræver det, at kundernes oplysninger er behandlet sikkert i appen, og kunderne ikke skal være nervøse eller andet, når de bruger appen, for at de bliver overvåget eller andre ting. Appen skal derfor være nem at benytte, og uden at man går rundt med en mistanke om eller bekymring, når man bruger den. Så er der arbejdets organisering. Som nævnt ovenfor, så er funktionen scan selv. Det medfører på sigt, at der måske ikke er behov for den samme mængde kassemedarbejdere, da flere sådan vil kunne scanne og betale for deres produkter selv. Så har jeg også taget udgangspunkt i opgave 8, som omhandler en database. Og hvad er en database så, og hvad kan den bruges til? Jamen altså en database er det, man kalder en systematisk sådan samling af data, der ligesom er organiseret og struktureret på en måde, der ligesom gør det muligt at sådan gemme og organisere og få adgang til data mere effektivt. Det er sådan en central del af informationsstyring i mange organisationer og bruges til sådan at opbevare og administrere en bred vifte af data, og det kan fx være af tekst eller tal eller billeder, lyd og video. Og hvad kan den så bruges til? Jamen en database kan blandt andet bruges til dataopbevaring, som er den primære funktion, til ligesom at opbevare data på en struktureret og organiseret måde. Og det kan blandt andet indebære opbevaring af kundeoplysninger og produktinformation og lagerbeholdning. Så for eksempel så kan det også bruges til, at kundernes oplysninger er gemt inde i databasen. Så det gør det altså muligt at ligesom at gemme de andres informationer, kundernes informationer. Så er der også det, der hedder datahåndtering, og det er blandt andet, at databaser gør det muligt sådan at indsætte, opdatere, søge eller slette data på en meget mere sådan effektiv måde. Og det gør det sådan lidt nemt, eller det gør det i hvert fald nemmere at administrere og manipulere dataene efter det behov, man nu engang har. Og hvad er den her primære nøgle så? Jamen når du opretter en database, så skal du vælge et af feltnavnene, som skal være den primære nøgle. Og man bruger den primære nøgle til sådan at identificere posten, og derfor kan 2 poster ikke have den samme oplysning registreret som den primære nøgle.
Altså sagt på en anden måde, så skal du altså sætte den primære nøgle ved sådan ved det feltnavn, som indeholder en oplysning, som er unik eller entydig for posten, og det kan fx være et CPR-nummer eller et kundenavn eller virksomhedens CVR-nummer.